Velkommen til det her årlige børneseminar, som vi i DBU Børnefodbold afholder. For andet år i træk holder vi det online, og vi synes, vi fungerede rimelig fint sidste år, og har også fået gode tilbagemeldinger på, så nu prøver vi igen. I år har vi valgt temaet den gode træneradfærd. Jeg vil sige, jeg glæder mig faktisk helt vildt til at høre, hvad I synes om det, vi kommer med. Det er på ingen måde raketvidenskab. Det er ikke noget, der kræver den store diplomuddannelse, men det er alligevel et nybrud i den forstand, vi har sådan sagt til os selv. Nu har vi snakket længe nok om det, nu bliver vi nødt til at vise, hvad det er, vi synes. Så i stedet for at vi bliver ved med at tale om det, så prøver vi at vise nogle eksempler på noget af det, der ligger i det nye ATK, noget af det, der ligger i C-uddannelsen, noget af det, vi arbejder med i det hele taget, sådan rent fodboldfagligt. Det vil vi prøve at præsentere her, Rasmus Stenil og undertegnet. Vi har sat en time af. Vi tror kun, det tager 3 kvarter. Hvis det tager lidt mere eller lidt mindre, så må I bære over med os, men vi går i hvert fald ikke over en time. Det er et løfte herfra. Så velkommen til, og god fornøjelse. Spørgsmål vil vi gerne, at I skriver i chatten. Så samler vi op på dem til sidst, hvis der sådan kommer noget løbende. Når vi er så mange, så bliver det lidt afbrudt, hvis vi skal stoppe op undervejs. Så lad os tage dem i chatten, og så samler vi dem til sidst. Og også lige et velkommen herfra. Nu har David jo lige talt det ned, så nu er min opgave at prøve at tale det her op. Det er i hvert fald bygget på noget af det, som vi har observeret, når vi er ude på banerne. Og det bygger egentlig også videre på det sidste seminar, vi havde, hvor der var rigtig meget fokus på design og de her legende greb. Og det vi så prøver at lægge ovenpå i dag, jamen det vil sige, det er den her gode træneradfærd, der så kan lægges ovenpå det gode design. Så vi skal ikke glemme det gode design, men nu prøver vi lige at tage det et skridt videre. Vi har nogle forudsætninger med til jer. Og forudsætning for, at vi kan gå over i noget god træneradfærd og få noget ro i det kræver selvfølgelig, at vi har designet en fornuftig aktivitet. Det kunne være et spil. Det kræver derudover selvfølgelig også, at vi får sat tingene hurtigt i gang. Det vil sige, vi plejer at sige, sætte i gang på maks 15 sekunder. Det har vi også nogle klip med til jer senere her. Men det her med at få komme hurtigt i gang, så vi fanger børnene, så de ikke mister koncentrationen, det er sådan ligesom forudsætninger for at begynde at udøve noget træneradfærd. Så er der også noget justering af aktiviteten, når vi nu har fået sat tingene hurtigt i gang osv. Det kommer der også nogle eksempler på. Så jeg tror, I skal se det som sådan en pyramide, hvor der er noget fundament. Det kan være designet. Så kommer der noget hurtigt i gang, så jeg kan nå på det, noget justering. Og så skulle vi gerne nå over i det her, hvor spillet er træneren. Og det er jo også et begreb, som mange af jer sikkert har hørt før. Det er også et begreb, vi introducerer på C1. Det vi så også lægger på, ud over spillet af træneren, jamen det er det her med, og jeg tror også I kender det, når I er ude at se børnefodbold, det her med, når man laver en god struktur, der faktisk er så god, at spillerne kan overtage strukturen, altså de får noget ejerskab for det. Så det skulle gerne være en afledt effekt af det. Og så kommer de 2 sidste pointer, som sådan er det primært kredser om i dag. Det er det her med, når vi har sørget for, at der er en stærk struktur, sørget for, at spillerne de kan overtage strukturen, så kan vi begynde at udøve god træneradfærd. Vi kan begynde at koncentrere os om at træne. Nu er det jo ikke jer, men det man nogle gange oplever derude, det er, at så bliver trænerne aktivitetsbestyrer. Altså så bruger de tid på at sige, at du skal løbe derhen i den kø, og du skal derhen, og du skal huske at komme derhen. Og det er det, vi gerne vil løsrive dem fra, fordi så tror vi på, at de får noget mere overskud til at være træner. Og det er det, vi skal hen imod. Yes. Aktiviteter, altså design af aktiviteter, det er jo det, som er det primære fokus på C1 og til dels C2. Det er det, man lærer der. Så det er selvfølgelig en god forudsætning at have deltaget på de kurser. Vi vil gerne, at designet sikrer, at alle spillere er aktive. Nu står der maks 2 i kø, men det står også i sådan i anførselstegn, fordi det betyder dybest set, at
man skal ikke stå ret længe i kø, men nogle gange kan der godt for eksempel være 5 i kø, hvis det er noget, lad os sige 1 mod 1, hvor man kommer hurtigt ind og ud, og den næste aktion er lige om hjørnet, så man stadig i køen er aktiv. Så max 2 i kø skal mere forstås som en rettesnor om, at der skal ikke stå så mange i kø. Det lyder bare ikke lige så fancy. Det er en af parametrene for, at det er et godt design af en aktivitet. Så skal der være retning, der skal være mulighed for scoring, og der skal være mindst 2 på hver hold. Det er meget sjovt, at læse den. Ja, det er det, jeg Så der er tænker. rimelig straightforward. Ja, der er ikke så meget kul inde. Slukker lige for lyden, beklager. Så skal der være retning og mulighed for scoring, og mindst 2 på hver hold. Eller nogle gange kan vi jo også lave noget 1 mod 1 aktiviteter, nogle gange kan vi også lave nogle opvarmningsaktiviteter, hvor hver spiller har en bold osv. Der kan være mange muligheder, men grundlæggende så er det C1 og C2 sigter mod det er, at vi skal spille, så spillet bliver træneren, og dermed skal vi gerne have mindst 2 spillere på hvert hold. Og så som David indledte med at sige, så har vi valgt at gøre det med show it, don't tell it, så vi har været ude og optage noget video. Det er undertegnet, der har været lavet på banen der, så vi skulle bruge rigtig lang tid på at klippe noget, for at finde noget, der var sådan nogenlunde fornuftigt. Men det lykkedes selv, det bilder vi os selv ind, det lykkedes, det kan I jo vurdere her lige om lidt. Nu kommer der nogle eksempler på det her med at få sat hurtigt i gang. Og I må godt bare lige give et præg om, I også kan høre lyden. Det er ret væsentligt. I kan se firkanten her alle sammen. I dribler bare lige rundt mellem hinanden. Yes, værsgo. Et ultrakort eksempel på, vi har sat en aktivitet op, vi skal bare i gang. Der er nogen, der løber lidt nogle andre steder osv. Når de andre sætter i gang, så ser I også, så kommer de sidste ind, og så kan vi komme i gang. Så det der med, at det ikke nødvendigvis alle skal stå helt henne og være 100% sikker på, at alle er nu klar og så videre. Altså bare for sat i gang, så falder de andre automatisk ind i tingene. Lad os prøve at tage et mere. George spiller den op til Alex, så var den første i rækken. Og så er de 1 mod 1. Alex må score der, George må score der. Værsgo. Det her kunne være et eksempel på, der er både noget vis på. Lige på min tidstager, der holder vi os i hvert fald under de 15 sekunder. Men det er klart, det er jo med til sådan hele tiden at holde dem opmærksom. Forestil jer et alternativ, hvor træneren har sagt, nu skal vi til at spille 1 mod 1. I skal være nede i den række, og I skal være nede i den række, og I skal jo huske det og det og det og det. Og hvis bolden rører ud, så sker der det og det og det og det. Altså, jeg har allerede tabt jer der. Og vi taber børnene mindst lige så hurtigt. Så det er bare på nogle eksempler på, lad os nu bare komme hurtigt i gang. Yes, og ligesom vi skal hurtigt i gang, så skal vi selvfølgelig bruge vores observationsevner og kigge på aktiviteten. Og så skal den justeres, så den passer både til spillernes niveau og til den sværhedsgrad, vi nu ønsker, at der skal være. Det er igen primært fokus på C1 og en smule på C2, hvor det her også bygges ovenpå. Det er vigtigt at sige i forhold til at justere. Nogle gange er vi nødt til at stoppe, men det behøver ikke altid at være noget, hvor vi stopper. Jeg har eksempler på begge dele lige om lidt. Så er der det her med, at aktiviteten skal være tilpas svær eller tilpas let, som vi sagde. På C1 og C2 arbejder vi med begrebet at tælle. Altså det vil sige, man kunne kigge på de næste 10 aktioner, der sker, og hvis jeg gerne vil have, at angrebsspilleren lykkes med at tage en udfordring direkte 1 mod 1, så kunne jeg tælle, hvor mange gange gør han det, og hvor mange gange lykkes han med det, i forhold til, om jeg opnår det, jeg egentlig gerne vil. Og hvis jeg ikke gør det, så må jeg jo lave en justering. Det kan være, at banen skal være større, det kan være, at der skal være et mål mere i hver ende. Det kan være, at der skal være en spiller mere eller mindre på det ene eller det andet hold, sådan så jeg får det. Og man kunne sige, der findes ikke nogen facitliste, men hvis vi tæller på 10, så kunne det være, at det i hvert fald får det, vi gerne vil, en 6-7 stykker af gangene. Måske mere, måske mindre, men deromkring. Og så igen justeringen også for, at nu begynder spillerne at forstå, hvad er det her handler om, som Rasmus også var inde på. De kan overtage strukturen.
Så lige om lidt, så kan jeg som træner i princippet vende ryggen til, og så kører det, ligesom det gjorde før, mens jeg stod og kiggede. Det betyder jo også, at jeg behøver ikke hele tiden at være over, jeg behøver ikke hele tiden sige, at du skal løbe derhen, eller nu skal bolden starte der. Det har spillerne styr på, så jeg kan som træner begynde at koncentrere mig om at snakke individuelt med spillerne, eller coache på dem, der lige har været i gang, eller rose dem for, hvad de lige lykkes med, eller ikke lykkes med, men forsøgte, osv. osv. Så jeg faktisk begynde at udøve træneradfærd, når spillerne har overtaget strukturen. Og vi har en række eksempler på de her justeringer. Vi skruer lige lidt på den, gør den lidt større. Her kan man sige, at i princippet er det ikke sikkert, at nogen af spillerne overhovedet opdager det, og Rasmus får sagt, hvad det er, der sker. Man kunne også bare gøre det helt uden at sige noget, men i hvert fald så er der foretaget en justering af banestørrelsen, som gjorde, at nu fik vi mere af det, vi gerne ville, eller der var mere plads til at lykkes med lige præcis det. Uden at spillerne behøver at stoppe og vente på og kigge på, at træneren render rundt og flytter kejler. Spiller vi 2 mod 2. De første i rækken spiller bolden op. I skal score der, sæt i gang. Have en justering fra 1 mod 1 til 2 mod 2. I princippet det samme spil. Alle spillerne er egentlig parat, men det er lige vist. Vi gør stadigvæk det samme. Spiller bolden frem til de andre, så er vi i gang med spillet, hvem scorer hvor. Hurtigt og nemt, og uden at tabe en hel masse spillere i nogle lange forklaringer om, at når bolden så ryger ud, så er det den og den, der skal starte den osv., som Rasmus også sagde før. Altså bare justere hurtigt videre, hurtig igangsætning igen. Yes, holder igen. Laver vi en lille variation, i stedet for at spille bolden op, så får man lov til at drible den op. Og nu må man score på begge mål. 3. Igen her en justering fra 1 mod 1 til 2 mål, til 1 mod 1 til 4 mål, og i stedet for pasningen til at starte med, jamen, så er der bare en igangsætning på en dribling. Det er et stop, det er en forklaring med en fremvisning af, hvad der skal ske, og i gang på, hvis ikke jeg har talt helt forkert, 5-6 sekunder. Uden at tabe spillerne og hurtigt videre til det egentlig handler om. De vil jo gerne spille fodbold, så lad dem komme i gang med det. Jeg har lige et sidste eksempel på de her justeringer. Yes! Vi breaker lige der. Nu har man 5 sekunder til at få afgjort sin 1 mod 1 duel, så når man spiller den op til den første i rækken, så har du 5 sekunder til at få afsluttet. Yes! Igen her, og her er det apropos sidste gang vi holdt et seminar, hvor det handlede lidt om de her legende greb og tilføjelser. Det her kunne være en form for et legende greb, som sikrer noget mere intensitet. Altså, der skal være afsluttet på 5 sekunder, så du kan ikke bare drible rundt ud i hjørnet og vente på, at modstanderen foretager sig et eller andet, du er nødt til at gå mod mål. Så det er selvfølgelig også noget, der giver noget mere af det, vi gerne vil, rent fodboldmæssigt i det her. Men igen, hurtig break, hurtig forklaring, hurtig igangsætning, og så er vi videre til at spille. Yes. Og når vi så har styr på de ting her, vi har designet noget, der er fornuftigt, vi har fået sat nogenlunde hurtigt i gang, vi har fået spilleren til at overtage strukturen, vi er trukket ud af den her rolle som aktivitetsbestyrer, så er det, at vi får overskuddet til at kunne praktisere den gode træneradfærd. Så er det i stedet for, hvem skal hen i hvilken kø, så kan vi begynde at kigge på spillet, vi kan begynde at kigge på spillerne, vi kan prøve at fange de gode momenter, sige, det var med godt Emil, fedt, det vil vi gerne have mere af. Så det er der, vi kan bringe smilet ind. Det er også der, hvor vi selvfølgelig kommer med engagementet, og det ved I også, de der ting, de smitter. Altså, det smitter, når træneren møder dem engageret, roser dem, har et smil på læben osv., giver en high five. Vi vil også gerne have overskud til så at sige, i stedet for altid at stoppe på, hvor de laver fejl, og skal til at rette dem på det, jamen så fang det på det gode eksempel. Giv noget af dig selv, udvis noget begejstring. Men vores pointe er, at vi skal sådan lige have styr på det andet før. Særlige nye trænere skal have styr på noget basis, før vi sådan kan få det her overskud i forhold til at udøve god træneradfærd. Det understøtter jo også, det vil nogle af jer kunne huske fra vores sidste webinar, hvor vi snakker omkring det her med mestring, samhørighed og autonomi.
Og det kan vi godt kunne sætte et lighedstegn med i forhold til noget motiverende adfærd, og i det her tilfælde noget motiverende trænende adfærd. Så det er der, vi gerne vil bevæge trænerne hen imod, og det er nogle af de lag, vi gerne vil have, de ligger på. Og så ved vi godt, at så er det ikke, der er også noget personlighed her, det er vi helt med på, at det er ikke alle, der kan komme lige begejstret hver gang. Nogle gange har man også haft en dårlig dag på arbejde osv. Det er der fuld respekt for, men vores oplevelse er, at når de andre ting er på plads, så er der et overskud til at være træner, og det kan blandt andet bruges på at lave noget god træneradfærd, som vi har måske nogle videoeksempler på her. Kig op. Glimrende. Ja, det er godt det der. Kig op, kig op. Ja, tak! Helt simpelt arbejder med, at de kigger op. Det er der så en af dem, der lykkes med her, og så får lavet temposkift. Så det er sådan en måde at anerkende det på. Lad os prøve at tage nogle flere. Kig op, frit rum, temposkift. Ja, tak! Der bliver lagt noget ros på. Lad os prøve at tage det næste, så tror jeg, vi sådan kan binde det sammen. Angrib! Ja! Ja, der har vi den igen! Der har vi den igen derovre! Det her, det var et eksempel i forhold til det her med at fremhæve det gode eksempel. Det vi havde snakket med spillerne her lige tidligere, det var i forhold til det der med at angribe begge mål. Og det var der et eksempel på, hvor vi så laver vi laver ikke et stop, men vi roser og anerkender på den adfærd, vi gerne vil have noget mere af. Hvad hedder du? Daniel. Eller Danny? Daniel. Hvad har du helst heddet? Daniel. Okay, kalder jeg kraftigt med Daniel. Klasse, du angriber begge mål, mand. Yeah. Det var så Daniel her, som I kunne høre. Det er jo en individuel ros eller en individuel vejledning i forhold til det, vi lige har snakket om. Det var også det, der var før i forhold til at angribe begge mål. Og her har vi et eksempel, hvor Daniel han angriber begge mål, og det anerkender vi som træner. Breaker igen. Nu gælder det om at kigge op. Finde det frie rum. Hvor kunne det være henne? Det kunne være herover og lave temposkift. Yes. Og det var egentlig bare for at binde det sammen i forhold til det. Nu er det i det her tilfælde i den her kaosfirkant, det var det, vi har arbejdet med. Det her med at kigge op, finde det frie rum og så lave temposkift. Og det er der et vis på her. Og som I efterfølgende kunne se, så var der nogle af spillerne, der fangede det der med at kigge op og så angribe det frie rum. Og det er det, vi er med til sådan at underbygge med noget anerkendelse og noget ros i form af noget træneradfærd. Wilhelm, jeg kan godt lide, at du lige prøver at stjæle den der i starten og få sat i gang. Det var bare et lille sidste klip med i forhold til, når vi så har noget af det overskud til lige at fange nogle af de der små nuancer, som der kan opstå i spillet, så kan vi lave det der glimt i øjet, den der lille interaktion med spillerne, hvor man sådan lige kan fange dem i at måske lige prøve at 20-starte lidt og så videre. Så det er jo noget af det, der forhåbentlig er man kan sige, en effekt af det her, det er, at der kommer noget overskud ved træneren i forhold til at kunne praktisere nogle af de her ting. Yes. Det er jo, som sagt, som jeg indledte med, og selvom Rasmus siger, at taler det ned, så det er jo ikke raketvidenskab. Rasmus er mega dygtig, og derfor var det selvfølgelig, selvom han selv underspillede den, nemt nok at finde nogle gode eksempler på nogle ting. Og det er vigtigt at sige, at det her er jo ikke det, man skal, men det er noget af det, man kan. Og vores pointe er ligesom, man skal sørge for at designe nogle gode aktiviteter, eller som vi har skrevet, bruge de her DBU-træningsprogrammer, for der ligger faktisk rigtig mange rigtig gode aktiviteter, som man egentlig får foræret noget af det, så lige så snart man evner at sætte dem godt i gang, lige så snart man evner at få dem justeret, så kan spillerne overtage det, og så har man overskud til nogle af de der ting, til at gå og joke lidt med nogle af spillerne, til at fange de der, give en individuel feedback på, det var skide godt det der, eller til at udvise noget af den begejstring, man så kan have, i stedet for at man bare når at blive irriteret over de to, der står og slås i køen, eller dem, der ikke hørte efter, hvilken retning de skulle løbe efter, de havde afleveret bolden, og I kender det sikkert derudefra. Så krøllen på halen, og noget af det, jeg sagde, jeg synes faktisk, det her er enormt interessant, fordi det er så relativt simpelt. Jeg siger ikke, det er nemt, men det er relativt simpelt.
at få med, og derfor synes jeg, det er mega interessant, om vi kan få det ud at leve, for det er jo relativt små ting, det er relativt simpelt at have med at gøre, og hvis man evner det, jamen, så kan vi faktisk nå derhen, hvor trænerne i større grad har overskud til at udvise noget af det her positive træneradfærd, motiverende træneradfærd. Så som vi indledte med, og som vi vil prøve at runde af med, så håber vi, der er nogle spørgsmål, eller noget feedback på noget af det her. Men altså, når de der ting er på plads, så har træneren tid og overskud til at udvise motiverende træneradfærd, og rent faktisk træne spillerne, snakke med dem, udvise begejstring, hjælpe dem osv. Altså, man faktisk får overskud, og det er noget af det, vi har fået som den største feedback fra de kursister, vi har haft, på C2 særligt. Jamen, når vi træner sådan her, så er det pludselig meget nemmere at være træner. Og det er jo ret fedt, når vi samtidig mener at vide, at det også er ret meget federe at være spiller. Så er det jo også fedt, at det er nemmere at være træner, og dermed også sjovere at være træner. At man ikke skal være konfliktløser eller aktivitetsbestyrer, som vi kaldte det før. Så det var sådan lige krøllen på halen på det der, og så håber vi, at der er nogen, der har nogle spørgsmål og eller nogle kommentarer. Og hvis jeg lige skal supplere på Davids afrunding her, så er det jo også bundet sammen med noget af meget af det andet, de jeg hører og snakker om. Altså det her med at skabe god oplevelse for spillerne, jamen det peger en god træneradfærd direkte ind i, og direkte, nu siger jeg stort set en til en. Det er jo også noget af det, der er med til at skabe godt miljø. Altså det snakker vi jo alle sammen om, vi skal skabe et godt miljø. Der er træneradfærd i hvert fald en væsentlig brik i det. Så det her er, som vi starter med at sige, og det er rigtigt, det er jo ikke rocket science, men det er immervæk noget, som er med til at påvirke en hel masse andet i den retning, vi gerne vil. Nu er det bare 2 eksempler med et godt miljø og nogle gode oplevelser. Spørgsmål eller kommentarer? Hvor meget stiller vi også mange mennesker? Man må også gerne skrive sine eventuelle spørgsmål i chatten, hvis det er nemmere. Og hvis ikke der er nogen spørgsmål, så tager vi det som med den, der tier samtykker. Så er det opbakning til, at vi kan gå videre med at arbejde med det her ud til vores trænere ude i vores børneklubber. Så kom der noget. Det var godt. John Emil tænker, det er mange gode eksempler, vi med fordel kan bede klubbernes nye trænere se. Ja, og så kan det være, at jeg skal knytte den kommentar til det her. Det I har set er jo en håndholdt optagelse med en mobiltelefon og en lille mikrofon på Rasmus. Hvis vi får mulighed for det og får midlerne til det senere hen, så kunne vi jo rigtig godt tænke os at lave noget af det her, mere af det her, og i selvfølgelig en lidt mere lækker version, hvor man måske også nogle gange kan se det lidt ovenfra og få det koblet sammen med, hvad er det for et design, der kører nu, hvad er det for en struktur, spillerne overtager her, og hvad er det så for nogle fede eksempler, vi kan have på den her motiverende træneradfærd. Det kunne vi godt tænke os at gå videre med som noget, når nu vi kommer lidt længere hen, så det er en ultra beta version, I har set. Tak for input, John. Hvis ikke der er flere spørgsmål og eller kommentarer, så synes jeg også i respekt for jeres tid, og tak fordi I har taget jer den tid, så vil bestemt ikke holde på jer længere end højst nødvendigt. Ja, tak for jeres tid. Ha' en fortsat god dag. Tak for nu.